været i magasin. Der var bare rigtig mange ting. Vi var på udkig efter de billige sutter. 6. hylde, det var da super. Så fik vi nappet os en masse space. Havde fået udsigt over kasse 3. Der var dog det problem, da vi traskede lidt nærmere. Køen var lang, vi kunne ikke nå vores ærner. Køen var lang, vi kunne ikke nå vores ærner. Køen var lang, vi kunne ikke nå vores ærner. Men gik vi videre til Superbest? Det tror jeg nok vi gjorde. Nu skulle der være fest. Ja, der var fiskefinger her og deodoranter der. Men jeg tog fejl, der var ikke flere. Vi havde plads til hele vores klasse, bortset fra ham, den rimelig underlige Mads. Der var dog det problem, da vi traskede lidt nærmere. Køen var lang, vi kunne ikke nå vores ærner.